Okay, det vi skal lave i dag er muffins, så derfor skal vi bruge 620 gram mel. Derefter sukker. Og så skal vi bruge bagepulver. Og salt. Så skal vi have æg i. To deciliter olie. Derefter 6 deciliter mælk. Og så skal vi blande det rundt. Jeg bruger den her ske, fordi min skulder føler til at piske det i, så det kan selvfølgelig også piske det rundt sådan. Men det må du jo helt selv vælge. Så skal vi have den ned i muffinsformen, og det fortsætter bare. Så skal du fylde sådan cirka halvdelen op, da der er meget bagepulver i. Og så ryste den, så det bliver flot og jævnt over det hele. Så skal vi lave fondant. Der skal vi bruge glukose. Jeg kan så ikke finde det rigtige glukose, som konditor rigtig bruger. Så jeg får bare sådan noget glukosesirup, man kan få noget i butikkerne. Så skal du have 750 gram flormelis, som du blander sammen i. Og nogle æggehvider selvfølgelig også. 1,5 bager. Det passer fint. Så kan man også vælge at tage smag i og farve. Jeg vælger så at tage en god pebermyntefarve, smag, og så en god rød farve, da jeg skal bruge det til Valentines cupcakes. Så 10 dråber pebermynte. Jeg kan godt lide meget stærk pebermyntesmag, så derfor tog jeg 10. Og så, man må i maks tage 20 dråber i, så du vælger bare. Godt. Så skal vi til at rulle den ud. Og det er vigtigt, at du sørger for, at den bliver rullet ud i majsstivelse. Fordi at så begynder den at blive stiv i det. Altså, du kan ikke bruge flormelis, da det hurtigt vil forsvinde. Og du skal passe på, at den ikke stikker, så den ikke sidder fast, fordi så sidder den fast. Så sørg hele tiden for, at den er i bevægelse. Så bruger du bare et hjerte, eller den udstikker, du gerne vil bruge.